Er vi klar? Ja, vi er klar. Ja. Filmer du? Nej, ikke den. Du siger nu, når du filmer. Maria, ser vi nu? Nu. Nu. Ja. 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 Her sidder Stefan og jeg. Mm. Det er min svenske ven. Og vi har haft en god julemiddag, og nu er det så tid til at teste en chili i Chili Claus manér. Stefan han har forberedt den. Mm. Den ligger her i skålen, overskåret. Den ser ganske lækker ud. Jeg ved ikke om Stefan han har døbet den i vand. Nej. Jo, det har jag faktiskt. Jag har skällt den, ja. Jo, det har jag gjort. Han har skyllet. Ja. Ja, den duftar fantastiskt. Ja. Ja. Sluta, jag hoppar hela kameran. Ja, men kan da godt duften dufter af nogle ting. Men ja, Stefan. Vad säger du? Ja, Skål. vi lever vel også til næste år. Så der er vel kun én vej, det vil jeg Ja. sige skål. Ja. Og god jul og godt Ja. nytår. Du vill. Skål. Mm. Ja, Mm. det var ikke så slemt. Nej, Det var sådan en habanero-type. det är bara nog. Ja. Brænder lidt på tungen. Brænder lidt i halsen. Ja. Ja. Mm. Vad tyckte du? Ja, den er... Den är fin. Man føler jo, man lever. Ja, Ja. ikke bare god. Okej. Ja, den er også stærk. Ja. Men Men den var inte så stark ändå. men det går vel over på et eller andet tidspunkt. Ja. Oj, vad hände där? Vad hände?